Så nu tror jeg, at jeg skal lige se, hvad sådan en flaske champagne koster. Regne. Det er alkohol. 23. Alt skal sættes ind på at få Jomfru Marias velsignelse. Der bliver ikke sparet på offergaverne. Lige præcis, den er rigtig, rigtig flot. Det må da være simpelthen en, der er beregnet til at velsigne Sivgård med den der. Palabalsa. Palabalsa? Okay. 4. 3. Tror du ikke, det er nok det her? Det kan da ikke gøres meget bedre, det her. Hvis ikke det hjælper, og hvis ikke at det gør, at jeg vinder den her kapsejlads, så er der altså ikke noget, der kan gøre det. Quiso el cielo y la tierra, Señor Dios Padre Celestial, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Listo, un buen día, felicidades, que les vaya muy bien. Ya, siempre adelante, ya, siempre adelante. Sí. Así, usted. Sí, ok. Usted, ahí está. Eso, sí, toda la vuelta. Okay. Sådan. Okay, det her det kan kun blive en sikker vinder. Vi har i hvert fald gjort, hvad vi kunne nu, så nu vil vi se, hvordan det går. Okay. Sådan. Og så tilbage til Surigi, til kapsejladsen. De lokale tilskuere er allerede på plads. Der er store forventninger til en hæsblæsende kapsejlads. Og som den undervurderede outsider og med Jomfru Marias velsignelse er en god placering og måske en præmie bestemt ikke uden for Eriks rækkevidde. Jeg har fået den tungeste båd, og den længste år. Hold kæft, mand. Går ikke det her. Hold kæft, mand. Kuna teha premium na kaku tataki uka hilana karo uka naka entry aya patay. Hold kæft, det er ligesom at ro en supertanker det her, mand.